Hej og velkommen til Herrenes Magasin. Nu er det tid til at se lidt på butterfly. Der findes jo en instruktion inde på david.dk på, hvordan du binder en butterfly, når du står sådan foran spejlet. Nu vil jeg gerne vise en god måde, der er god at sidde og øve sig på hjemme i sofaen. Butterfly i selvbinder ser jo typisk sådan her ud. De kan også være det, der hedder pre-tied to untied, altså forbundet, men som man så kan åbne, når man har brug for det senere på aftenen, måske på de små timer. Men en god ting er at binde her rundt om benet. Der er nemlig cirka samme lårtykkelse her, som der er rundt om halsen. Jeg tager en fly her fra John Henrik. En dejlig en, den nok nemmeste, man kan lukke. Det er nemlig en printet og ikke en vævet. Så binder jeg en lille knude her. Det her er det opad, hvor hovedet skulle være. Så hiver jeg sløjfen fremover. Nu har vi, når jeg tager denne her, fronten af butterflyen med en løkke og en snip. Jeg løfter op, stikker fingeren igennem hullet her, og så bagefter tager jeg ikke bunden, ikke midten, men toppen af snippen. Stopper igennem. Så er vi klar med en butterfly. Enkelt og nemt. Og så lige en tilretning, så sidder den. Så kan man jo snyde lidt. Det kan man i hvert fald på de modeller, der sælges flest af her i Skandinavien. Man kan åbne her og lige hive den af og sætte den rundt om halsen igen på den måde. Det var da meget nemt. Tak for nu.